høj plan, det kan betyde mange ting, og altså, når folk de hører det, så tænker de, det er fordi det er rap på et højt plan, eller musik på et højt plan, eller noget, men altså for os, så betyder det egentlig altså, lidt mere, kan man sige, altså et højt plan, altså vi ryger meget og sådan noget, det kan man ikke komme udenom, og det har vi også, det siger vi også i vores sanger, så det lægger vi ikke skjul på, så derfor højt plan, det skal også bestå sådan, altså som om at... Det er stedet, vi befinder os til hverdag. Ja. Skæve eller ej? Horsens rapperne Højt Plan leder efter en lige vej mod et gennembrud i dansk hiphop. De fire faste medlemmer er blandt de mest aktive på den lokale scene, og siden begyndelsen for små 2 år siden har de adskillige koncerter og hiphop jams i byen på samvittigheden. I 2014 udsendte de debut-EP'en Løber i Ring, der blandt andet gav et par dage på toppen af iTunes hiphop-liste. Det er jo fucking fedt i sig selv. Altså det vil jeg sige, det er højdepunktet, det der med, at man laver noget, og så at man kan se, når du udgiver det, der rent faktisk er efterspørgsel for det, at folk de gider at gå ind og købe det, du ved, rent faktisk lytte det. Og du ved, højdepunktet er egentlig også bare generelt folk, som henvender sig og ligesom kommer tilbage og siger noget positivt til dig. Siden begyndelsen har Højt Plan haft en køreplan for, hvor gruppen vil hen med sin musik. I 2014 var målet at blive et navn i lokalområdet. 2015 er udråbt til blive kendt uden for Horsensåret, og indtil videre har Højt Plan været med i talentkonkurrencer som Karrierekanonen og Emergenza. Derudover optræder de jævnligt uden for postnummer 8700 og har blandt andet spillet support for folk som Suspekt og PDB. Vejen frem er musik med udgangspunkt i drengenes hverdag, stort og småt. Vi kan godt lide at rappe om det, der sker omkring os. Damer og røg, altså alt sådan noget. Fester og altså, har det sjovt. Altså, samtidig kan vi også godt tage det dybere plan. Så har vi lavet sange som Løber i Ring, hvor det handler mere om at sidde fast i en hverdag, hvor det ikke ser ud som om det har nogen ende. Føler ikke, jeg kommer videre. Min verden drejer rundt til at brække mig og skrider. Mange individer, alle vil få. Gider træde vandet til at mærke mørket bider i mine fødder. Bløder fra mine øjne, så jeg vandrer. Vi kan godt lide at sådan vækste det meget. Forløbig står Højt Plan stærkest hjemme i Horsens, hvor gruppen er vokset sammen med hiphop-scenen i byen. Snakker selvfølgelig om nemme penge. Der gik ikke længe, før jeg selv begyndte at gemme stage væk under sengen. Konstant i nød fra job. Var der også nogen, der lavede rap før også og sådan noget, men altså, vi har nærmest, vi tog lidt altså, et spadestik. Altså ved at lave jams og sådan noget, og få nogle nice navne til og sådan noget. Også bare ved at være aktive og lave nyere rap. Altså, det har nok været spadestik, og der er virkelig kommet mange, der de vil også lave musik og sådan noget, det er helt sikkert. Altså, der er en talentmasse her i byen, som er forholdsvis uopdaget, vil jeg mene. Ja. Og at vi kan hjælpe det med at komme ud, det gavner også os selv, fordi at hvis vi er med til at skabe et ry om, at Horsens det ikke længere er en eller anden tabuby inden for dansk rap og hiphop. Altså, hvis vi kan være med til at hjælpe de her kunstnere med at komme ud, så folk kan se, at vi rent faktisk har noget at byde på her i byen, så hjælper det også. I løbet af sommeren bliver efterfølgeren til Løber i Ring klar. Med på den kommende EP er numre, der viser nye veje for Højt Plan. Jamen, det er en rå beskidt og ny lyd for Højt Plan siden. Vi har eksperimenteret med en masse forskellige ting, og Rander føler sig inspireret længe. Og så også bare det, at vi har arbejdet med nogle nye mennesker, sådan en som Bueno, for eksempel, som vi lavede Tarter med, vores sidste single. Han er også med på vores nye plade, og det at arbejde med nye mennesker i musik, altså som ikke nødvendigvis gør det på din måde, det på en eller anden måde expander din egen... man får sådan også lyst til at tage det videre end bare rap, altså... Altså, prøver at lave en lidt sådan noget, lidt blandet. Endnu er der ikke meget pling-pling og penge i stakke over hverdagen i Højt Plan. Håbet er at levere en hitskive, der kan ændre på det, men om det så bliver med base i Horsens, er usikkert. Gruppen taler pt. Om at flytte til København, hvor hiphop-miljøet er større, og udsigten til nye højdepunkter er bedre. Selvfølgelig vil man gerne leve af det. Ja, altså, selvfølgelig vil man det. Vi vil alle sammen gerne jo bare kunne stå op og skrive musik, og så have masser af penge på hævekortet, bare til at gå og hygge sig for, mens man laver det, man elsker. Altså. Men lige nu der har vi det bare sjovt med at være sammen omkring det, og så prøve at skrive noget i den her bil. Så må vi se, hvor det tager sig hen.